Velkommen her til The Scandinavian. Her har vi klubhuset. Vi er på 18. Det er en spændende match med Tanev. Hvad sker der, John? Og Faxe mod Sture. Jeg offer mig for holdet. Men du har lige skudt to bolde i vandet. Og det, der sker nu, er, at John han ligger hernede. Jeg tror, jeg får en drejer på den. John, det er dejligt at se. Ej, pas på dyrene, John. John, du har allerede fået to straffe for at ground i hasarden med din kølle. Nu kæft, mand. Men okay, du kan slå din fjerde nu. Må jeg fjerne den? Ja. Hvad? Nej, du må ikke fjerne noget i hasarden. Nej. Det er et objekt, der ikke hører til. Det er, der må ikke fjernes i hasarden. Det er med rødtur, det der. Gå væk med dig! Åh, helvede der. Den ligger fint. Den ligger fint. Øj, ikke noget med at grounde. Det er nu, ikke? Jeg ryger baglæns her, mand. Ja, men det er der ikke noget at gøre ved. Du er tæt på klubhuset. Okay. Snotten i motten, John. Så smadrer du den bare. Kom så, John. Tid nu stille. Jeg står på en træver. Den er ude! Den kan spilles. Det kan spilles, og vi er med nu. Må jeg ikke droppe det? Nej, for du har ikke krydset hasarden endnu. Du har ikke krydset hasarden, så du må blive ved. Du er med nu. Sådan. Bolden er ude at flyve. Godt, John. Det er godt.